Manchester United mod Manchester City. Gax, hvis jeg gav dig 100 kroner, hvad vil du så spille på? Så er jeg fristet at spille, at City holder 0. Hvad siger du, Per? Jeg vil prøve at være lidt Rasmus modsat og så være flabet og så sige, at jeg spiller på, at United ikke taber kampen. Jeg tror til gengæld, at United taber kampen. Jeg tror faktisk også, de gør det med mere end et enkelt mål. Så en minimum 2-målsejr til gæsterne fra Manchester City er budet fra mig. Følg alle vores spil inde på unibet.dk.